Hej og rigtig hjertelig velkommen til. I den her lille video, der skal vi gå ind og kigge på, hvordan vi laver en almindelig leverandør om til det, der hedder en vareleverandør. Det kunne jo være, at vi i vores oprettelse var kommet til at lave en fejl, at den leverandør, der var oprettet, ikke skulle have været en almindelig leverandør, men skulle have været en vareleverandør. For at gå ind og ændre det, så går vi altså op under regnskab, ned under søgning og lister, ned under leverandør, og så går vi altså ned og finder vores leverandør på linjen. Lad os sige, det var Æbleekspressen. Så går vi altså ud herude til højre, trykker rediger, ser at den ligger i gruppe 2. Hvis vi lige trykker annuller en gang og hopper op under andre muligheder og hen under leverandørgrupper, så kan vi altså se, at de almindelige leverandører ikke har adgang til lageret. Det betyder, at vores leverandør ikke længere skal ligge i gruppe nummer 2, men skal op i gruppe nummer 1, sådan så vi kan lave for eksempel vareleverandørfakturer på dem. Så vi hopper tilbage til vareleverandører. Vi går ned og finder Æbleekspressen, trykker rediger igen, og så går vi herop i gruppen og ændrer den til gruppe 1, vareleverandør. Hvis vi så trykker gem, så bliver vores Æbleekspressen rykket op i gruppe 1, og gruppe 1 havde som sagt adgang til lageret. Derfor vil vores leverandør nu være blevet en vareleverandør. Så sådan laver vi altså en leverandør om til en vareleverandør.